Go. Velkommen til Stjernholms NFL, Jørgen. Hvad så? I forbindelse med gulklud.dk og Sørens Charmeklud.dk. Den er rigtig fin, Søren. Tak. Det ligner sådan noget, Kasper Christensen vil gå med. Ja, men det gør han ikke. Ikke længere, fordi han har givet den til mig. Jamen, du kan sagtens bære den. Tak skal vi have. Er andre spadere i den her uge? Skal vi starte med at tale om Viasat? Ja. Så de har nu besluttet, at gulklud.dk ikke må vise highlights fra kampene. De var sådan lidt, det gik ikke med. Og så ringede de til NFL og sagde, kan det virkelig passe, at min gulklud vil have? Det er kun os, der skal vise highlights. Yes. Deres valg var lige så uforståeligt, som det Anders lige sagde. Jeg kan ikke godt holde op med det. Vi kan virkelig godt lide NFL. Vi prøver at gøre til et stort community og en stor sport. Så op med at skyde hinanden i knæskallerne. Det valg, jeg lige sagde, altså det valg med, at du havde den halsklod. Så, videre. Nå, men okay, det er lidt ironisk. Mere NFL har valgt at give jer mindre NFL. Ja! Yeah. Flot. Dernæst, næste spade, er Colts ejer Jim Irsay. Du er jo glad for Colts, så. Jeg elsker Colts, og jeg elsker Jim Irsay, så jeg er ikke enig i den her. Okay, nå, fordi Jim Irsay har i den her uge været ude og sige, at grunden til, at han sendte Peyton Manning afsted, og i stedet for tog det Andrew Luck, det var, at han vil hellere have ringe end imponerende statistikker. Og Peyton har sådan lidt en uheldig historie med playoffs og den slags. Og bare, hvad er det, du tænker på, Jimmy Irsay? Du gør den bedste fodboldspiller i verden vred, netop som man skal ind til byen og spille mod jer. Ja, men det er det der charme ved Jimmy Irsay, det er, at han er så dejlig uforudsigelig. Jeg ved ikke, om du har set, hvad hans sidste trades og alt, hvad han skriver. Han er jo en reality-stjerne, der bare er i det virkelige liv i stedet for. Jamen, altså, Trent Richardson-handlen var ganske udmærket, men jeg var inde på hans Twitter-feed, og tegnsætningen er jo fuldstændig fucked up. Manden er jo retarderet. Hvis I ikke følger Jimmy Irsay på Twitter, så begynd at gøre det. Det er den absolut mest underholdende og kryptiske Twitter i hele verden. Det er den eneste Twitter i verden, som NSA ikke har brugt endnu. Jeg har ikke knækket koden på den. Men så, han er ejer et hold. Det er okay at være retarderet og underholdende, hvis man har mange. Nej, det er okay at være retarderet og underholdende, hvis du har mange, mange milliarder. Og det har han. Ja. You go, NSA. Ja, og det er det, Claus Risk her prøver efter den hele tiden. Nå, vi skal have flere spader på bordet. Brandon Whedon, quarterback for Cleveland Browns, lavede en legendarisk shuffle pass her i weekenden. Mm. Du har ikke set den sådan? Nej, jeg har ikke. Jeg ser ikke Browns kamp. Så kan jeg prøve at forklare, at de er bagud med 7 point. Der er 4,5 minutter igen. Og Brandon har pumpfaked 2 gange på vej ud af lommen. Vælger at pitche bolden 10 meter. Fordi det har du selvfølgelig armstyrken til, din store klovn. Og så ligger han ellers bare lige i skuffen til. Det er fedt, han pumpfaker 2 gange. Der er sådan ret sikker på, at han undervejs når at glemme reglerne for spillet. Jamen, sådan en helt demensagtig 65-årig rookie. Der er lidt snak om, hvor dum han er. Altså, fordi han kan virkelig gøre hvad som helst med sin arm. Men han kan tydeligvis ikke gøre særlig meget med sin hjerne. Men grund til, at du den husklovn, er fordi du spiller for Browns og sådan det. Jeg tror bare, han skal tage den plads, han kan få noget som helst sted. Det er helt vildt. Right. Men apropos stupide quarterbacks. Tebow time. Ja! Yeah! Hey Tim Tebow, hvis vi stadig bruger betegnelsen quarterback om ham. Har du fundet dig et job? Nej, det har du ikke. Så hvor er din gud nu? Det kan være, han er nede på McDonald's. Prøv der. Og så er det tid til at kigge frem mod den her uge. Yeah. Første kamp, vi skal se på søndag, er Lions mod Bengals. Så hvad er drukreglen? Faktisk, så spoler jeg lige tilbage. Fordi det, vi har indført i den her uge, det er, at der er kun én drukregel per kamp. Så gengæld så indfører vi noget, der hedder gul klud dong. Okay. Som er noget, en der er inde på gul klud har fundet på. Der sidder du simpelthen, og så når du ser kampen, jeg sidder alene for det meste, men hvis du sidder sammen med venner, så vælg hver sit hold, og så skal man drikke hver gang det hold får en gul klud. Oh. Så skal man sige gul klud og dom, og så drikker man. Hvis man sidder alene som mig, så bare drik, når der er klude. Og man bunder på rød klud. Hvis dit hold taber challengen, så skal du selv bunde. Hvis dit hold vinder challengen, så må du give den væk. Okay. Yes. Hvad hvis en eller anden spiller taber en lyserød klud, fordi han stadigvæk er sådan en fjols, der har det på? Ved du hvad? Der er vi large, der bunder du også bare. Om det er fordi, vi er large i den her quiz. Godt, undskyld. Og så frem til Lions mod Bengals. Og jeg kan drukke Lions for en quiz. Det kunne jeg meget godt lide. Lions Bengals er den første kamp. Og der er temaet, der er dagens druk, det er, at Lions og Bengals er sammensat af de største røvhuller i hele fucking ligaen. Lions har Sue, og Bengals er sammensat generelt af spillere, der ikke var plads til i fængslet. Så I skal drikke hver eneste gang, nogen siger ordene bøde, karantæne eller anholdelse. Det var drukreglerne for den kamp. Altså en benhård søndag, du liner op til. Jeps, den bliver værre endnu. Bare roligt. Okay, næste kamp er Chiefs mod Texans. Chiefs mod Texans er to helt fantastiske defenses. På den ene side har du Chiefs, der i sidste uge lavede 10 sacks og 3 interceptions. Og på den anden side der har du et hold, der har J.J. Watt.
Og har Ed Reed, han er gammel, han er stadig, han er stadig en rev. Så der drikker vi hver eneste gang, der er turnover. Og så bunder vi hver eneste gang, der er defensiv touchdown. Og wow. Må ikke, der kommer det, eftersom Texans fortsætter deres dejlige stime med 5 kampe i træk med en pick 6 fra 2 forskellige quarterbacks. Det er dejligt med 2 stabile hold, der spiller yes. mod hinanden. Så der er druk på defensiv fede spil. Og så går det helt amok, især for dig, Søren. Ja, årets kamp i min bog. Broncos mod Colts. Broncos Colts, som er for mig den største kamp nogensinde. Fucking elsker Manning, og Colts er mit hold, og det bliver så fantastisk. Det her bliver måske det farligste drukspil, vi laver indtil videre. I skal drikke hver eneste gang, nogen siger ordet rekord. Oh. Hver eneste gang ordet rekord bliver nævnt i en sætning om nogen af holdene eller nogen af spillerne, så skal I drikke. Du har ikke rasende mange. Og I skal bunde hver eneste gang, at det bliver nævnt, at Andrew Luck har slået en af Mannings rekorder. Og det sammenholdt med det nye gul klud dong. Ja. Hvad har du af planer mandag? Forhåbentlig ikke nogen. Jeg har planer om at blive fyret ved ikke at møde op på arbejde. Ja, det er da rimelig sikkert. Så det er det. Tusind tak, fordi I kiggede med, og vi ses næste uge på gulklud.dk. Halløj! Det er en flot klud, det der. Jamen, det er en flot. Det er en dejlig klud. Jeg ønsker mig gul. Gul Klud TV, fordi vi elsker NFL.